God eftermiddag. Klokken er 10 over 2. Solen er allerede ved at gå ned jo. Det gør det jo ved at være det allermørkeste tid på året. Men jeg kom simpelthen ud, og det var rigtig godt. Jeg kom ud og gå over og cykle lidt. Og lavede en video på en halv time. Det har jeg optaget med det her. Pocketkamera det her. Jeg kan ikke lide det, fordi jeg kan ikke rigtig styre. Der er sådan et hoved på kameraet. Jeg kan ikke styre sådan altid, hvor det peger hen, men jeg kan sådan se. Når jeg nu tænder det her, jeg kan se hovedet, om det peger opad. Det er det hoved her. Jeg kan se, så kan jeg lige med tommefinger, kan man lige trykke den sådan ned. Yes, men jeg skal huske, når det kamera med, så skal jeg have det her etui. Det kan ikke bare lægge det ned i lommen sådan her. Jeg skal lige have det med her. Jeg skal også prøve at gå en tur om aftenen. Ligesom jeg gjorde til Lidl med det kamera her. Gik jeg ned efter det var mørkt. Så jeg skal også have lige prøve sådan en aftentur med det der. Men nu har jeg ikke rigtig nogen penge nu, men det kan så blive... ja, til julen 23. december, så er der jo... ja, det er en af årets mørkeste dage. Men jeg vil kopiere mit tegneserie-video. Jeg kan godt lide at uploade den rækkefølge, jeg har video. Der er sådan engelsk vlog. Engelsk vlog. Og så er der tre videoer, hvor jeg oplæser King Kong. Så er der en video, jeg er ude og gå ture. Og så er der to videoer fra min gåtur. Så er der en video mere. En video med, at jeg kommer hjem. Så jeg er nødt til at lave sådan nogle noter. Hjemme fra gåtur. Så mangler vi en video også, der hedder min gåtur. Så det er 7 videoer plus den her. Ja, så skal vi også lave en, men det ved jeg godt. Nu har jeg lavet den her tarkalle bare og taget en skål chips torsdag eftermiddag. Og det er en video, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er 8 videoer. Og så er det den her, det er 9. Så jeg mangler cirka sådan 50 videoer for at komme op på 20.000 videoer. Så man 50 videoer lyder ikke så meget, men det er så 5 videoer hver dag i 10 dage. Og der er så ikke så mange dage tilbage i år. Så men nu laver jeg altså ikke kun videoer for at lave mange videoer. Men vi er her torsdag den 16. jo. Altså lige pludselig så er det jo næste uge. Så jeg skulle gerne være omkring... de 20.000 videoer i slutningen af næste uge. Ellers så når jeg det ikke. Ellers så står jeg der og mangler 20-30 videoer, og der, så skal jeg lave 10 videoer om dagen. Det sidste par dage. Men det var meget sjovt, at jeg kunne nå at lave sådan en 20.000 videoer. Men der er nogle af mine videoer, der ligger skjult. Ikke så mange. Jeg ved ikke, hvor mange der ligger skjult. 10-20 eller sådan noget. Så der er nok forskel, hvis jeg kan se, at der er 20.000 videoer, så når andre kigger, er der måske kun 19.990. Så jeg skulle gerne lidt over 20.000 videoer. Men jeg har jo nærmest spist alle de der poser chips. Det var ikke så godt, jeg købte 4 poser chips. Fordi jeg har ikke fået den der penge på min shoppekredit. Så det er jo fordi, der er 100 gram, det er 300 gram sådan en her, og 33% af fedt, det er 100 gram fedt i sådan en her. Og så 100 gram ren fedt, det svarer til at spise sådan en halvpakke blandet smør med en teske. Altså noget blandet smør, når hvis der er 75 gram fedt i. Og på den anden side spiser jeg ikke smør mere, så det sparer mig 1 kilo fedt om måneden, om jeg, det er så ikke noget, jeg, det er jo ikke sådan, jeg kommer til at tabe mig kilo. Altså, det er svært, ikke sådan.
og spiser kilo smør. Nej, jeg spiste 5-6 pakker smør om måneden, har jeg brugt det. Svarer cirka til 1 kilo fedt, men der er sagt sådan, at man taber sig 1 kilo om måneden, fordi man skal op med det, desværre. Så med noget effekt må det jo have i løbet af et helt år jo. Altså hvis jeg bare fortsætter med at spise smør, så har jeg jo spist måske 12 kilo smør. Det gør jeg, fordi jeg laver kun varm aftensmad hver en tredje dag, så derfor lever jeg mest af brød og så. Men jeg vil lige uploade det her færdigt her. Så vil jeg læse resten af den der tegneserie. Så vil jeg så se, der går i seng. Min computer lige crashed igen. Og den låser bliver bare sort skærm, så jeg kan rigtig godt bruge en ny computer. Men jeg vil så ikke gøre det mere, det der. Jeg vil ikke gøre det mere afdrag, og jeg skal betale 300 kroner i 4 år eller sådan noget. Jeg kunne godt have købt det for nærmest 4 år. Der var en, der kigger på, der er en Asus TUF. Asus TUF 11. generations i5. Nu har jeg en masse video her, jeg skal uploade her. Jeg skal sidde og skrive nu, så det vil jeg sidde og gøre nu her.